Endelig er det forår. Drømmer du om at tegne og male blomster? Så starter jeg nu et online malekursus fra den 11. maj og 8 uger frem. Du kan arbejde hvorhen i verden du bor. Og vi går helt ned i detaljen. Læs meget mere og tilmeld dig på artacademy.dk.